I modsætning til tidligere, hvor man skulle ind i jagtbutikken for at hente den nye film, så er de nu begyndt at udkomme i premiereversion sammen med det danske jagtblad Jagt, Vildt og Våben. I denne måned handler det om en spektakulær polsk bukkejagt, som både indeholder en tårevæd bukkedebut og senere fra en brunstjagt, der kan få det til at risle forventningsfyldt ned ad ryggen på enhver bukkejæger. Det er JSL Publications, der udgiver Jagt, Vildt og Våben, og direktør Niels J. Skov er begejstret for denne nye distributionsform. Det virker jo fint. Ja. Vores ønske er jo, at jæger og andre interesserede i jagt, de får gode oplevelser med magasinet. Og det her, det er et perfekt supplement. Den kan videreføre mange flere følelser og oplevelser, og man kan rent faktisk se, hvordan tingene foregår i virkeligheden. Hvorimod man kan fordybe sig i læsestoffet, og så er det her rigtig godt. En god måde at få folk til at få mere indlevelse i, hvad det drejer sig om at gå på jagt. Filmen er produceret i samarbejde med det danske jagtrejsebureau Gamekeeper og fremtræder som en miniserie i 2 afsnit. Det første afsnit er det gratis at se, mens andet afsnit skal låses op med en kode, som man får tilsendt via sms, og samtidig betaler man så de 49 kroner, som det afsluttende afsnit koster, hvorpå man kan se det i 2 døgn. Det med at åbne sådan en DVD med en sms, det er noget af det mest naturlige for folk i hele verden. Alle har en DVD-afspiller, og alle har en mobiltelefon, og alle mennesker har prøvet at være med i en sms-konkurrence, hvor man skulle stemme på, hvem der skal vinde X-Factor eller lignende, eller har købt en billet i S-toget via sin mobiltelefon. Så det der med mobilbetaling er jo ikke noget, der er nyt for nogen. Så det er i princippet at tage det bedste fra begge verdener, og gøre det så nemt for folk som overhovedet muligt, at se en film, og betale for den en gang, ligesom at leje den, og så ikke skulle aflevere den tilbage igen. Vi regner med og håber på, at vi skal lave mange flere typer DVD'er, ligesom den her. Og det gør vi blandt andet også, fordi at DVD'en er trykt i et miljøvenligt format, der hedder en ecodisk. Og ecodisken, den kan bøjes, og det er super smart, hvis man vil fragte sådan en med et magasin eller en avis for eksempel. Så går den direkte med ind i hele rotationen, hvis det er nødvendigt. Derudover så består den af langt mindre CO2, eller man bruger langt mindre CO2 til produktionen. Den vejer 50% mindre end almindelig DVD, og så er der ikke nogen giftige bindingsmidler i. Så det format her er et innovativt produkt i sig selv. Så det regner vi med at bruge fremover. Bukkefilmen har ikke tidligere været udgivet, men er nu udkommet i 14.000 eksemplarer, som lige nu er at finde ude i landets kiosker, butikker og på tankstationerne. Teknologien bag denne distributionsform er helt ny, og den er udviklet af danske kapaciteter. Vi har udviklet en teknologi, hvor at man kan betale og åbne en DVD via sin mobiltelefon, via en overtakseret sms. Og det er egentlig ikke så mærkeligt, at det er udviklet i Danmark, fordi Danmark er en af de lande i verden, der har den højeste penetration af mobiltelefoner. Så alle har en mobiltelefon. Jeg tror faktisk, der er 1,2 mobiltelefoner per dansker. Så der er endda flere mennesker, der har flere mobiltelefoner. Og vi er en af de lande i verden, der er længst fremme omkring mobilbetaling, sjovt nok. Men mest på det mest simple, det der hedder sms-overtaksering. Så selvfølgelig er det udviklet i Danmark. Jagt, Vildt og Våben finder, at den nye bukkefilm er med til at give deres læsere en ekstra oplevelse, som er unik. Og det er lige, hvad der er brug for nu om stunder, forklarer Niels J. Skov, der også er godt tilfreds med, at filmen har urpremiere i Jagt, Vildt og Våben. Det er jo altid bedre for vores læsere at få noget, som de ikke har haft mulighed for at se før. Det er klart, at premieren er jo eksklusiv, og det her er også en eksklusiv ting, der kommer med et eksklusiv blad. Og det er vi da glade for, at det ikke er, kan du sige, sekundervarer, der ryger med ud. Så vi står inden for, at det er en kvalitet, som vores læsere de vil sætte pris på. De 2 filmafsnit varer til sammen 76 minutter, og der nedlægges en ræv, et vildsvin og ikke mindre end 14 bukke, hvoraf 3 af dem er i medaljeklassen.